Som unghundesikker, hun har i dag en, jeg tror det var i yngste klasse, eller var det unghunde? I yngste, der havde hun også vinderen, hun var mor til vinderen. Så hun har allerede bevist, at hun kan aflevere særdeles godt afkom. At hun kan avle super godt afkom. Gemma her er jo en fremragende tæve. Hun er for mig rigtig størrelse, 59. Hun er middelkraftig, hun er korrekt i sin højde-længdeforhold. Hun er særdeles rigt pigmenteret, udtalt feminin kønspræg. Hun har et velformet, venligt, udtryksfuldt hoved med kraftfulde kæber, udtalt masker og patterbånd, helt mørke øjne, korrekt øreansats. Hun har en fortrinlig forløbende overlinje fra ørespids til halespids med en velansat manke, lige hjælpefast ryg, et vellejet kryds, der kunne være en nuance længere. Hun er god i hendes forholdsvinkel, hun er særdeles velvinklet bag, med nogle gode, kraftfulde køller, harmoniske brystforhold, og så er hun helt lige set over bag. Når hun kommer ud og bevæger sig, skal vi lige tage en tur. Det er vi nødt til. Det er sjældent, at man ser en chefhund bevæge sig så flot, som hun gør. Her kan man simpelthen bruge hende som eksempel. Sådan skal en chefhund bevæge sig, når den gør det 100% perfekt. Flat hen over jorden. Det er jo helt vildt med det skridtvidde, hun har med et langt, effektivt fraskub og et helt frit fremgreb. Det der, det er en fornøjelse. En værdig vinder 2024 her i brugsklasse. Tæver, fagafslæse 1. Tillykke.